Nu står vi her jo igen, og det er ikke første gang, at vi er herude. Det er faktisk tredje gang, at Murbrugsmændenes faglige klubber herude, for at bakke op det sjak, der står her. Men lige meget har det hjulpet. Altså, man kan bare konstatere, at man skider højt og flot på alt det system, som vi har, som der lige er blevet talt højt om. Desværre er det ikke nogen egentlig svale. Vi er desværre i krig på en bred front. Som Jonas også var inde på, blandt andet med udenlandsk arbejdskraft, som vi har haft meget fokus på de sidste mange år. Men det åbner også op for de her konstellationer, hvor man har den her vinkel, hvor man bare skal suge kassen for de midler, som rent faktisk er beregnet til fællesskabet. Jeg kører for tiden på byggepladser, bare kører på uaffordret besøg og kører ind og tjekker og ser, hvordan det foregår. Og der kan jeg også sige, at lige hernede bag i for eksempel, der fandt vi russere, der gik om uret til 5 euro i timen. Altså det er langt, langt under, hvad man kan leve af her i Danmark, og langt under mindsteprisen. Så vi ser oftere og oftere her i branchen, og det kan jeg konstatere ved selvsyn, når jeg kører på byggepladser, at vi er, offer for skrupelløse, lykkeridere og opportunister, der simpelthen kun har et formål, og det er at suge vores fælleskasse. Og det sker jo på bekostning af både kvalitet og sikkerhed og arbejdsmiljø i hele branchen. Det bliver mere og mere udbredt, at man som håndværker står over for en inkompetent ledelse, der ikke tager ansvar for at drive virksomhed på vores byggepladser. Hvor man bevidst driver en forretning med det ene formål for øje at suge de kasser, hvor man kan suge. Det er simpelthen en forretningsmodel. Vi ser det oftere og oftere. Men altså kammerater, det er altså social dumping i forglidning. Social dumping kommer i mange farver og varianter. Og det er social dumping, hvis man som arbejdsgiver bevidst spekulerer i, at lønmodtagernes garantifond skal finansiere den løn, som vi som svinde har tjent. Det er social dumping, når man bevidst spekulerer i, at fællesskabet skal holde for. Lønmodtagernes garantifond er en garant for, at vi kan få de penge, som vi har knoklet for, hvis en arbejdsgiver går på røven. Lønmodtagernes garantifond, det er ikke til for arbejdsgiverne i sidste instans skal sidde og skumme fløden og suge kassen. Lønmodtagernes garantifond er en forsikring til os lønmodtagere. Vores fællesskab skal ikke holde for, så kyniske lykkeridere og profitmærker kan suge de værdier, der er tilegnet det fællesskab, vi alle er en del af. Det er ikke en fond, som inkompetente virksomhedsejere skal benytte sig af og stikke deres klamme snabel i og suge fra til egen vinding og gavn. Det skal stoppes, kammerater. Det smadrer og det undergraver vores respektive fag og brancher. Og derfor har vi også både interesse i og en pligt til at tage kampen, hvor enten opstår. Og der vil jeg rigtig gerne også udbringe en hånd til det sjak, der er stået herude, og de, der har taget kampen. Det er virkelig, virkelig godt arbejde, synes jeg. Altså, hvad skal vi gøre ved det her? Vi kan i virkeligheden ikke, det kræver simpelthen, det er, at de svende, der går ud på pladserne, hvor end de oplever det her, der er de nødt til at reagere. Jeg håber virkelig, at det kan virke som en inspiration til de andre sjaks, der går derude, for det foregår i kæmpe stor stil. Vi kan konstatere det, når vi kører ud, og vi kan se det på de sager, vi får ind. Det foregår i større og større stil. Så er simpelthen nødt til, der er brug for, at sjakkene derude, de tager et ansvar. Og der har vi som fællesskab og som faglig klub helt klart både en forpligtelse og en interesse i at bakke op. Og det vil vi altid gøre, lige så snart der er nogen, der vælger at tage den her kamp. Så jeg håber, det vil være en inspiration til de sjaks, der går derude, om at tage de kampe, hvor end de kommer og går, og hvor de opstår, og hvor de ser de kampe, hvor de opstår. Så en stor tak til sjakket, og giv dem lige en hånd. Tak for det.